Hej alle sammen. I dag spiller Dorner og hvad hedder han, Anders noget Dominis noget Black Ops 2. Det skal nok blive rigtig sjovt. Og jeg vil sidde og spille noget tech imens og prøve, så jeg kan finde en god tech multiplayer server. Det var Crash Tak for introduktionen af mig. Nå jo, Nikolaj også med. Det er bare sådan lidt random Jeg er gaming. rigtig glad på din vegne. Okay, det der. Ej, det var simpelthen, det var så godt det der. Tak for introduktionen af mig. Jamen det var sgu da så lidt. Hvor fanden henne? Ja, det skulle du også dig. Fik stå. Jeg har lige spurgt med... Nej, det er ikke pingviner, det er høns. Pingviner. Jeg kan godt lide, du er sådan lidt, nej, jeg har pingviner! Nå, det var høns. Har du pingviner på soveværelset, Klæk? Hvad fanden har du gang i? Ej, ikke på soveværelset. Minibukser. Det ville være rigtig De fedt. hopper og spræller hele tiden. Af for helvede, der døde jeg en bouncing Betty, Nikolaj. Dammit! Nu holder du kæft, Kasper. Det hedder en bouncing Betty. Vi gider ikke høre på dine seksualkontroller mere. Ej, Mathias, nu må du også gerne lige selv stoppe. Det ved jeg nu ikke helt. Mathias! Er jeg lidt for pervers? Det er live! Ja. Vi er livestream. Banned items, blaze rods. Okay. Gem armor. Blaze rods. Hvordan fanden kan man bande dem? Er det Hazecraft Ticket serveren? Nej, det er en anden ticket server. RM, altså Red Matter og Dark Matter hammers. Blockbreaker. Okay. Ej, hvor nederen egentlig. Tunnel bore. Det kan jeg godt forstå, fordi den kan virkelig smadre. Hvad? Hvad er der? Red, Anders? Laver du? nej, Red Matter Katar, den er bandet. Hvad er det? Det er et vildt sejt våben, et vildt sejt Red Matter våben. Fuck, jeg synes jeg dør hele tiden. Så er der også en frame motor og en mining laser. Jeg har kun fået Jeg 2 er død drab. 5 gange egentlig. Død 5 gange. Mining turtle. Pis, så har jeg ikke slået nogen. Chest upgrades. Hvad er det? Nå, det. Er det også spændende? Nej. Det Ja. er sgu da bare en nederen server, det der, mand. Det Jamen, lyder der da er ikke intet, som verdens bedste. men der er ingen, det gode er, det ITNT, det er også, Og Hvad hvad er det er ITNT? det er noget, der går af med det samme. Det når at blinke 2 gange, så er det eksploderet. Wow. En Red Matter, Dark Matter, Ho, Fanden, og det en var X meget... også. Og en FF Core, det ved jeg ikke hvad er. Dawn, kan man skyde igennem vægge? Can Visse bypass. vægge, ja. Det er irriterende. Synes. Han har ikke engang set mig, og så skyder han igennem min væg. Meget. Det er fordi han bruger wallhack. Okay. Han bruger væg, se igennem væg. Det mindste, Kasper, Ja. det mindste er der... Hey, jeg hedder kraftedeme ikke Kasper. Nej, whatever, Dawn. Sut mig bag. Jeg ved ikke. Sut og kald mig Arne. Nej, Okay, Arne. Fuck! Hey, du har ikke suttet mig nu. Jamen, jeg snakker ikke til dig, jeg snakker til Arne. han er for cool. Ja. Han er for cool. Det gode ved den her server er bare, at, hvad hedder den, ikke er bandet. Der er et item, der ikke er bandet, hvad hedder det nu? En Destruction Catalyst og en Philosopher's Stone. Lol, jeg synes jeg er rigtig god til De er det bandet her. på de fleste server, og de er til gengæld ikke bandet på den her server. Men chest upgrades, det gør ikke noget. Man kan sagtens upgrade sin chest uden at bruge en chest upgrade. Jamen, det kan være, at det er også bandet, jo. Det tror jeg ikke. Så er det bare nederen server. Ja. Så. Det skal være noget sjovt. Der skal være noget diamond. Man skal have. Jeg har fundet ud af, du skal faktisk kun bruge en guldkiste, 2 diamonds og 6 glas for at lave en diamond chest. Og så skal du bruge en diamond chest og hvad hedder det? Og 8 glas for at lave en crystal chest. Skal man kun bruge en gold chest til det, eller sagde du diamond? Diamond chest. For at lave en crystal chest. Vi skal så meget bare se min ben er færdig med den. Det skal vi så meget. For sig.
Det skal vi så meget ikke. Nå, men synes, den er mega cool. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer til Wilderness. Jeg har bare gået og gået. Jeg vil prøve den her AK, fremtids AK. Jeg tror lige, du sagde den her Naked. Nej, jeg sagde så AK. Den her Naked AK. Bang! Den her Naked Ape. Mange har jeg dræbt. 3. Den her nøgne AK, den vil jeg skulle lige prøve. Det er kraftedeme for dårligt, Anders. Det er kraftedeme for dårligt, du ikke har dræbt flere. Jeg Du har har dræbt mig og døde 12 gange ligesom mig. Jeg sidder så også og taler, ikke? Jeg er meget bedre, når jeg ikke taler. Det er permission to suck. Lol, Kasper, du giver bare sådan totalt meget skylden på, at du sidder og laver YouTube. Ja, altså fuck yeah, YouTube! Og så mister du lige mega mange seere. Kasper, pas på bagved dig. Der retter en bagved dig. Ej, jeg skal æde 1 kilo bacon. Jeg har tænkt mig at æde 1 kilo bacon. Man æder ikke, man spiser med velbehag. Han er Jeg kan godt lide, du bruger ordet velbehag. Ja, så vil jeg Ja, man spise spiser med velbehag. Så vil jeg spise velbehageligt med 1 kilo bacon. Og man kan også spise behageligt. Og hvis nogen af jer har set XP Gaming, så vil jeg rent faktisk gøre det. Jeg vil rent faktisk gennemføre det. Det er du ligesom Gex. Ej, ikke helt. Nej, Gex han gennemfører det ikke. Han klarer det ikke. Ikke at han er svag. Men det er når vi får 20 subs, så vil vi se en dreng på 12 år, der spiser et helt... Der er pissfuld. Der spiser et Kom an helt... på. Nej, der spiser 1 kilo bacon. Der Kom an på, spiser... hvor vi får- Hallo, hold nu lige kæft, ikke? Ja. Tak. Nogle gange så bliver Dawn sur. Jamen, det er fordi, I ikke lader mig tale ud. Det er ikke rart. Der er mange ting i livet, der ikke er rart. Jeg skal fise. Nej, nu, Nikolaj, nu ved jeg godt, det virker sådan lidt, men vil du vide, hvad der ikke er rart? Din mors dø! Mor! Kasper sagde... Tabt. Ja, det var dig, der blev sidst dræbt, Patrick. Jeg viser lige den her film. Nej, Nå. var det mig, der blev død sidst? Men når vi Ja. får 12 Ej, 20 for helvede. når vi får 20 subscribers, så skal vi se en 12-årig dreng æde 1 kilo bacon. Ja. Yes, mand. Den 12-årige dreng, det er som mig. Ja, du dræbte. Selvom jeg i Dawns videoer godt kan lyde lidt som en 14-årig. Ej, det synes jeg. Ja. Jeg kommer snart level 24 in your face, Anders. Er du gået i 24? Næsten, sagde jeg. Dammit. Jeg hader dig, Dawn. Okay, jeg fucker virkelig meget op lige nu. Okay, skal jeg stadig have mit reflex sight, eller skal jeg bytte det ud med fast mic? Jeg tror bare, jeg beholder mit reflex Bruger sight. du reflex Det ved jeg sight? Jeg ved Eller det Ja. reflex sight, hvad pokker det nu hedder? Ja, det er vildt godt. Jeg fucker fuldstændig op lige nu. Ja, jeg kan også godt lide det. What the fuck? Hvis man bruger de rigtige ting til det. Det gør Dawn så slet ikke. Og hvordan ved du det? Det ved jeg ikke. This way for shop. Jeg er sådan set bedre end dig til det her spil. Information. Hvem er det, der har klaret banen? Hvem er det, der har klaret spillet først? Det betyder jo ikke, du er bedre. Du bruger Patrick, det har du intet med du sagen bruger, at gøre. men Patrick, eller Anders, du bruger 10 timer på at komme i 3 levels, hvor jeg bruger 2 timer på at komme i 4. Lad nu være med at skændes, for fanden da. Vi skændes ikke, jeg siger bare, jeg er bedre. løsningen? Det er da dig, der står og slår på Som min hinanden. mor og far gør. Vi skændes ikke, vi diskuterer. Til dine forældres det? Ja. Den var Gør god, dine den måske også det? Nej. Okay, jeg hader bare, når de siger, vi skændes ikke, vi diskuterer. Og, We are not. og de ved godt selv, at de skændes. Men bare sådan, vi skændes ikke. Welcome to Slash Mobile. Nej, vi skal spille med en, der egentlig er level 3. Hold da op. Det bliver Og spændende at dræbe ham. han er sikkert bedre end dig. Det ved vi så ikke. Nej, det er Nej. bare sådan et skud Men i toget. sandsynligheden er meget stor. Ja. Det er så bare for groft. Det er, at har en grund. Han er dårlig. Ja. Så det er ikke personligt. Tag det Det er ikke faktisk personligt, ok. Anders. Hva? Jo, hvad taler jeg om? Det skal du. Nej, jeg gider ikke. Jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal gå for at komme til Wilderness, så jeg går bare den her vej. Hvilken vej Dawn, kom her, Dawn. Ah, gå for til helvede. højre? Jamen der står der jo død. Bare gå til Ja. højre. Fint nok. Men man skal sgu altid gå til højre, hvis man gerne vil finde kærligheden og
nej. Men Mathias, du tager dig altid til venstre. Han hedder Ago. Jeg hedder stadigvæk Jamen, jeg snakker ikke til Ago. Nej, men det gør ikke noget, hvis folk kalder mig Mathias. Jeg Det har snakker jeg- stadigvæk ikke til Ago. Det har jeg faktisk minus imod. Jeg vil finde en ny Tekkit server. Fuck, der er nogen, der ringer til mig. Hør lidt. Surt. Nu er du svaret. Star Wars. Jeg hader den. Pis, det er nogen fra min klasse af. Så lad være med at tage den. Nej, det gør jeg heller ikke. Sæt dig på V forstyrres for helvede. Der er også gjort. Kæft, mand. Jeg kan godt lige sige, hvem det er. For vi har skrevet noget til dem egentlig. Eller en af dem. Mathias. Ja, Mathias fra min klasse. Ham har vi skrevet noget til. Nå ja. Han har mobbet mig på YouTube. Så vi gav ham Jeg så et... over for dem. Så gav vi ham lige igen. Men I kommer nok til at lægge mærke til, at jeg følger ham på hans kanal. Men det er fordi, jeg skal holde øje med, hvad han laver. Du stalker ham. Ja. Anti-grief, anti-cheat, dissolve, events, PvP survival. Der spiller film faction. Den er nok faction på, og den spillede af en drage, så den er garanteret virkelig god. Og du tror, den er god, bare fordi der er en drage. Ja, Fedt. Wow, det er det nye. det sidste nye, drage.com. Dragonstream, factions, ticket. Nej, det er dårligt, at man ikke kan gå ind i teltene. Og syg. Hvad spiller du? Syg, tier. Kasper, jeg spiller stadigvæk Far Cry. Kasper, Nå, vil du høre, ja. hvad du starter? Dawn, Au, vil du høre, for hvad du helvede. starter med? Hvad? Du starter inde på den her server, starter du med en næsten halv brugt Diamond Axe, en Diamond Shovel med Efficiency 1, og en Diamond Pickaxe, en Energy Condenser, 3 Steam Engines, 32 kul, et Quarry og en Generator. Det er godt at starte med det. Yeah. Det er bare Det- sådan, ja. Det er sådan, det er sådan Nu er jo lidt... også fuld bronzearmor. Er det ikke lidt kedeligt? Bronze holder ikke godt. Nej. Faktisk holder... Bronzearmor, den ligner sådan noget rusten. Det kan jeg godt lide, jeg synes det er fedt. Den der DS Factions Dragonstream, den er dårlig. Fuck, døde 4 gange. Yes. Der er en der hedder xoxcraft.com, den ser meget fed ud. Jeg prøver bare Der er alle lige, der der. ringer. Okay. Nej, så døde jeg kraftet med en Bouncy Betty. Så kan du lære det. Dawn.dk blew up. Sådan der, det var bare en af mine venner. Hvem Mikkel? Ja, Nå, nu skal lige til at spørge Kenneth. nej, ikke Kenneth. Ja, det er en af mine venner. Donation Elevators. Like. Og en Hvor lige kommer jeg den bliver der nødt til fede at sætte bilen spionmusik lidt der. op. Beta Kan Rich. det ikke køre? Rich World is reset every day. Dawn, vi rykker. Kom så, kom så. Hop. Vi rykker i håndtaget. Jeg har dræbt en, der Nu var må du bag dig. snart... Mathias eller Ago, nu må du snart styre dig. Det var heldigt. Der var en hunter killer drone, der havde... Der var en pipfugl, der havde sigte på mig. Pif. Var der en pitbull? Pip, pip. Fuck! Pas på, Kasper. Derovre bag dig. Ass, et bypass. Nej, nu stoppede den med at fungere. Nej. Jeg vidste, jeg skulle have gemt. Har du det kommet til at slette det hele, eller hvad? Okay, den her server, den er virkelig dårlig. Hvor dårlig er den? På grund af beskytning af PvP, så man ikke have en kondenser. Hvad er en kondenser? Det er sådan en, der kan kopiere ting. Lol. Dårligt. Det er en af de mest populære ticket-ting, der findes. Og det må man ikke have. Nej. Derfor finder jeg en ny server. Play Epic Ticket. Hvad, du henter bare server, og så går du ind og ser, Ja. hvad man kan få af det. Så tjekker jeg først de bandede items, så hvis den er god, så holder jeg den. Hvis den er dårlig, så gider jeg ikke. Giver den Hvis den er god, så finder jeg en anden. Og hvis den er dårlig, så tror jeg bare, jeg vil spille på den for evigt. Ja. Ej, jeg vil... Olympus HD. Okay. Ja, hvad hedder den? Fuck. Den hed Elopi. Fedt, jeg har lige fået lightning strike. Olympus HD.
Lol. Men der er ikke nogen factions på den. Ej, så er den ikke god. Nej. Der skal være factions på server. Sådan. Vores tidtagning er sådan set færdig, men jeg tror lige, jeg venter til vi er færdige med den her runde. 4 timer senere. Ja. Du kan se Er det ikke snart færdig? Aircraft styles. Nej, det er sådan noget Enderman pis. Og- Nej, ikke Enderman Slender pis. Elevatordøren der går i stykker. fedt, jeg døde. Det lyder da egentlig mega godt. Jeg døde. Hvor dejligt. Ja, det lyder forkert det der, Patrick. hvor det dejligt. Ej, men... PT, jeg hedder altså ikke lige Patrick, jeg hedder Anders. Ja. Følge PT hedder jeg Anders. Ifølge... Nej, det hedder... Følge PT. Ifølge hedder Se jeg. og Hør. Jeg fik et hedder Honda jeg Killer Drone Henning. kill. Døg. Satan. Ifølge Se og Hør hedder Følge jeg nyhedsposten hedder jeg Anders Bo Henningsen. Jeg hedder Anders Pil. Du sidder Jeg Anders Bo hedder Henningsen. Daniel Brandt er online. Hvor fedt meget det laver. Ved jeg så ikke noget så. Fuck, hvor er det der fedt. Jeg hedder... Hold kæft, jeg lægger lige nu. Damn. Welcome to Take It Warfare. Op i røven. Back. Slash Okay, jeg tror faktisk bare, vi stopper det her, fordi at det er sådan rimelig lang tid til runden stopper, så... Dawn, jeg finder dig lige. Ej, Dawn. Vi ses YouTube. Håber I nåede det der afsnit. Og det er gratis Ja. at subscribe, så husk at gøre det. Yep. Stille. Sneglen. Nå, vi ses YouTube.